Jeg kunne godt tænke mig at spille Champions League efter det, de har oplevet her, lyder det fra OB's topscorer. Alt det ene med det indbuddet havde ingen i det nordjyske regnet med, da sæsonen gik i gang for 10 måneder siden. Heller ikke en af holdets andre nøglespillere, Kasper Kvistgaard. Det var der ingen, der havde troet, inklusive os selv. Klubben har været igennem nogle rigtig svære år, og var med til at vinde det. Nu har vi bygget videre med fantastiske nordjyske talenter. På et lille budget. Jeg ved ikke, jeg læste et sted, det var det fjerde, og det er jo helt vanvittigt. Ja, et lille eventyr i det nordjyske, og så kan OB udvikle det til dobbelt, og de udslåede Vestgaard spiller pokalfinale mod FC København i Parken torsdag aften. Manchester City sikrede sig det engelske fodboldmesterskab i sidste spilrunde i Premier League i går med 2-0-sejr over West Ham, og nu melder manager Pellegrini ud af at har sat sig på magten i engelsk fodbold og er en dominerende faktor i Europa. Store hold kan ikke være tilfredse med bare én titel. City og klubbens spillere fortjener mere. Der suppleres af anfører Vincent Kompany. Vi er ikke et hold, der vinder en titel i ny og næ. Hvis du virkelig ønsker at være en stor klub, skal